Jeg kan huske det engang. Jeg var en lille knægt. Der fik jeg det første Super Mario-spil. Jeg var så fascineret over, hvor fedt det var. Og det var der, min store interesse for spil startede. Nu hvor jeg snart er 30, har jeg spillet lige siden jeg husker. Men jeg har tit og ofte tænkt, er det overhovedet sundt at sidde foran en skærm så længe ad gangen? Hvad gør det ikke ved dit hoved at sidde og spille så voldelige spil? Jeg har tænkt mig at undersøge, hvad det gør ved din krop. Og ikke mindst dit hoved, at sidde og spille så længe ad gangen. I den her stadie af mit gamingliv, der så er det sociale, som jeg elsker rigtig meget. Jeg har mange venner sådan online, også her i Grønland. Hvor længe plejer du at sidde og game? Det er forskelligt. Og jeg kan have børn hele natten. Så du kan finde på at spille hele natten i dag? Ja. Hvad tid plejer du at gå i seng? 3-4 stykker. Shit. Er det ikke hårdt? Hårdt for russere. Hallo. Rundt til venstre. Der må ni på. Yes, der må ni hvis. Ja. Og så smukker stykke. Gång i privat, Benny. Amma. Amma, soalnya reload cepet. Vi er en del, der spiller rundt omkring i Grønland, der spiller sammen. Selvom jeg ikke er sammen med nogen i rummet, så er jeg sammen med nogen over hele Grønland. Det er dejligt. What's up? Ingerset. Yes, Ja, jeg har haft computer på lige siden dengang. Dengang der kunne jeg game meget mere. Altså lige nu er jeg jo 30 år gammel, og jeg har 2 børn, så jeg kan ikke sidde og game lige så lang tid, som jeg kunne dengang. Men dengang der kunne jeg bare game. Jeg har en rekord. Den er på 22 timer, hvor jeg gamede i streg. Det er jeg meget stolt af, men det kan jeg ikke gøre lige nu. Altså, jeg er for gammel. Altså, man sidder jo stille, når man gamer. Altså, stille. Altså, man mus, altså, man lader ikke så meget med kroppen. Man sidder bare. Ja. Så det er ikke særlig sundt. Ja. Plus alt den kaffe, man drikker. Det er ikke, det er ikke sundt. Workshop aja nih. Jeg er musiker. Jeg har mit eget pladeselskab. Jeg arbejder med elektronisk musik og indspilling af musik og lydteknik og mastering og alt det der. Alt der har med musik at gøre, det kan jeg godt lave.
Altså jeg tror, det er meget vigtigt, at du siger det her med, at man sidder alt for længe foran en PC, fordi at man må også huske på, at det med at sidde foran en PC, det er der rigtig mange af os, der gør. Men i den her sammenhæng, hvor vi snakker om det med, at man spiller, altså gamer, på en eller anden måde, så er det også vigtigt at huske på, at der kan være nogle fordele ved at sidde og game. Og det man ofte glemmer i sådan et spørgsmål, hvad gør det ved kroppen, det er jo at huske på, hvad har man ellers tænkt sig, man skulle have lavet. Hvis det var sådan, at folk de havde været ude og gå tur i fjeldet og den slags der, så ville der være en række fordele for kroppen ved, at det var det, man lavede i stedet for. Men hvis man havde tænkt sig at ligge på sofaen og se Netflix frem for at game, så er der næppe den store fordel ved det ene frem for den anden. Altså det er sådan, at vores krop den er bygget til at bevæge sig. Så det er altid uheldigt, når det er sådan, vi sidder ned. Det ved vi selvfølgelig også lidt om i forhold til det med at sidde og spille, men vi ved det specielt i forhold til folk, der går på arbejde og sætter sig foran en computer, og dermed kommer til at sidde i den samme stilling, hvad det giver af problemer. Og de problemer, det rammer, det er det, vi kalder muskel-skeletsystemet. Ikke? Altså det er simpelthen, at man kommer til at spænde de forkerte steder i nakken eller i ryggen. Det er, at man får problemer med ledene, fordi man får dem ikke bevæget, så man bliver øm, når det er sådan, at man skal til at bevæge sig. Og man kan egentlig sige, at man har startet en nedbrydning af kroppen ved, at man bare sætter sig i den samme stilling. Det folk ofte vil henvende sig med, hvis det er sådan, de får skader, det afhænger jo lidt af, hvad det er, man rent faktisk gør. Altså man snakker om det her med, at man får museskader, ikke? Og der kan man også få joystick-skader eller tastaturskader, hvis det er sådan, det er de samme knapper, man hele tiden sidder og bruger i forbindelse med det spil, man gør. Og det kan give nogle belastninger i underarmene, men specielt også op i skulder-nakke-regionen, hvor det er sådan, at for at du kan styre dine hænder, så er du nødt til at fiksere dine albuer, du er nødt til at fiksere dine skuldre. Så hvis du bare sidder og spænder, det kan du ikke blive ved med at holde til. Så får du simpelthen smerter i nakken og skulderregionen. Bliver man ved, altså har man fået en skade, og man fortsætter, så er der ingen tvivl om, på et eller andet tidspunkt, så sætter det sig jo til, at nu bliver man ved med at have ondt af det. Netop det, vi kender fra arbejdslivet, ikke? Så kan man sige, at der er nogle folk, der måske er nødt til at blive ved med at lave det her uheldige arbejdsstilling, simpelthen for at tjene penge. Hvor langt man får presset gamere ud, det ved jeg ikke med sikkerhed. Jeg må erkende, at jeg har ikke haft nogen patienter, der er kommet og sagt, at nu skal jeg have helbredt min nakke, så jeg kan blive ved med at spille. Der har været mistanker om, at nogle af de her voldsspil, at de kunne have betydning for, hvad det er for nogle normer, man har for, hvad er det, man må gøre, og hvad det, man ikke må gøre. Holy shit! Wow! Fucking my choke like a boss, bitch! I'm just gonna fucking spin on my head some more. No, don't go backwards, you idiot! Go fucking forward! Oh, God! God damn it, I fucking beheaded myself. Look at it! Look at my fucking head! Look at this fucking shit sack's blood dripping down. Hey, asshole, you got a fucking leak! Oh, God damn it, that's just embarrassing. Altså heldigvis ser det ud til, at de fleste mennesker har en ret god indbygget forståelse af, hvad er det, der er normalt, ikke? Altså i den rigtige verden, og hvad er det, der sker inde i computerverdenen. Man må så sige, at det er jo også ved at tage et skift, altså det vi kalder den virkelige verden. Så det der skel der med, hvad er virkelighed og hvad er computerspil, er i den grad ved at komme i opløsning. It was a masterpiece. Precisely why I'm worried he'll never come. Don't worry. They'll come. Make the ground shake. Jeg vil ikke sige, at det med, at man spiller voldelige spil, at det gør noget, men det er ingen tvivl om, at man skal selvfølgelig være opmærksom på, at der er noget rådgivning omkring, hvor gammel er det, man skal være for at få lov til ligesom at spille de spil, man spiller. Og det er nok mere det, der bekymrer mig, at jeg ser rigtig mange børn, altså i en for tidlig alder, begynder at have et meget afslappet forhold til at køre folk over, eller hvad de nu ellers gør. Grunden til, at man kan glemme at spise, det er jo rent faktisk, fordi man har det godt med det, man laver. Altså, det er jo det, der er så fantastisk ved gaming. Altså, det har jo en ekstremt dragende effekt, at man gerne vil gøre det lidt bedre næste gang. Og ved mange spil, så bliver det en balance af, at man lige akkurat kan klare det, men man bliver presset, og dermed så bliver man jo provokeret og belønnet, når ting de lykkes. Tällä redia. Varokaa keisiriä, hei. Puolen piha. Otan tähän. Väisty vetelissä. Takuun vittu niliisa. Mene. Pasko! Pasko!
Yes! Så på den måde, så er der noget belønning i det. Og det her med, at der er noget, man synes, der er spændende, det ved vi fra alle mulige andre sammenhænge, at det udsætter nogle af de her basale behov, at man glemmer, der var noget, jeg også skulle her, eller signalerne fra kroppen bliver ligesom sat lidt ud af drift i den sammenhæng. Så man glemmer, at man skal ud og tisse, man glemmer, at man egentlig skal spise, og man glemmer, at man skal drikke. Det er den ene side af det. Den anden side det er, at der har også været en tendens til, at man ligesom accepterer, at når man gamer, at så skal man spise, hvad skal vi kalde det, uheldige madvarer. Og så skal man åbenbart drikke væske, hvor der er ekstremt meget sukker i. Og det er der jo ingen tvivl om, at væske med sukker i, altså sodavand, eller energidrik, som det typisk vil være, altså det er jo noget, der også er med til at give den rus, som man også oplever fra spillet. Altså, så det er sådan noget, der på den måde kommer til at forstærke, og energidrik og chips, altså så kan man komme til at leve på ret få kalorier, altså så at det virkelig får ødelagt ens appetit omkring det. Altså de fleste af os vil uden problemer kunne holde til det, og gøre det nogle dage i træk, og formentlig vil vi alle sammen kunne holde til, at man gjorde det en dag om ugen, uden at det vil give os nogle problemer. Men altså det der jo er for at holde vores krop ved lige generelt, det er jo, at altså det forudsætter, at vi har de byggesten, der skal til for, at vi får genopbygget vores krop. Og det drejer jo så primært om proteiner og vitaminer, at det skal vi sørge for, det er også en del af vores kost. Og det er ikke det, man lige præcis ser, når der bliver holdt VM i Counter-Strike. They drop Sivnix, there might be an opening, but he's going to get the kill. Pimp takes one as well, it's two, it's three. Dupree's coming in as well, Devilwalk finally chiming in, but it's too late. 16-11, Copenhagen Wolves take it and put Fnatic out of the tournament. Oh wow, even with that distraction, he still picks up a kill. Look at, he gets a second right there. Hvis jeg synes, det er mere spændende at sidde og spille videre, og det er jo det, der sker for folk, det er jo, at man bliver jo draget ind i den her, eller i hvert fald nogen, der bliver draget ind i den her verden i en sådan grad, at man har meget, meget svært ved at sige fra. Jamen, så glemmer man at komme i bad, og glemmer at blive barberet, og glemmer det, der ligesom skal til for, at man kan sige, jamen, nu lever du et normalt og fornuftigt liv. Altså, så øger man jo risikoen for, at man bliver syg af andre årsager, at man får ikke stillet sine tallerkener væk og sådan noget, så det bliver på den måde et rigtig, rigtig usundt miljø. Jamen altså søvn, det er jo også et basalt behov, og hvis du laver et eller andet, der er spændende, så kan du udsætte søvn. Det er der ingen tvivl om. Så længe at du bliver motiveret eller provokeret til at holde dig i gang, jamen så holder du dig i gang. Og det er det, spillene er bygget op på en så fantastisk måde, at det er det, man kan. Altså man glemmer de her basale ting, og dermed så kommer man også til at udsætte sit søvnbehov, og synes godt lige, man kan lige prøve en bane mere, eller lige starte et spil mere, eller hvad det nu er. Så på den måde, så får man udsat det her, og så opdager man meget, meget sent, at nu er hele natten gået. Alle mennesker søger en eller anden form for rus i forskellige ting, de gør. Der er nogle af os, der søger det meget mere end andre. Der er nogen, der bliver alkoholikere, eller der er nogen, der får et stofmisbrug, eller der er nogen, der reagerer rigtig meget på at spille om penge, ikke? Og så kan man sige, så er der også kommet den her dimension med, at man også kan blive grebet så meget af computerspil, at det er det, man har sit fokus på, og det er der, at man ligesom har en anden oplevelse af, at man lever, og det, der betyder noget. Altså, så det er et grad af, altså ligesom vi kender det med alkoholmisbrug eller ludomani, altså det er den samme. Det er simpelthen et spørgsmål om belønning inde i hjernen, at ja, det her, det giver mig det her sus, jeg gerne vil have. Der er nogen, der får det ved at træne, og så er der nogen, der får det ved det her. Men vi jagter det alle på en eller anden måde. Towards the Nexus, Kevin is going to be able to get towards him. He's trying to do it, but meanwhile they're in the base. Yellowstar's trying to defend them in the base. Peke is trying to take the Nexus down. Is anyone going to be able to deal with this one? Catches him with another axe. He's very low. They're pushing on the Nexus to his Peke's back to back. I do not believe it. He's stuck in there. Catherine takes down the Nexus, but now he's going crazy. That game was amazing. That was the best thing I have seen in the entire history of League of Legends. Altså det her med, om det er gode eller dårlige ting, det er, at rigtig, rigtig mange mennesker nu om dagen lever i en tilværelse, hvor det er, at de føler en grad af stress, og hvor de har brug for et eller andet, der kan være med til, at de afstresser. Det her med at sidde og koncentrere mig om mit spil, det giver mig en afstressning, hvor det er, at jeg ligesom kan koble resten af verdens eller dagligdagens problemer fra. En anden ting, man også må sige, der er positivt ved det, det er, at folk får rent faktisk, i mange af spillene får de trænet deres motorik.
altså de bliver meget, meget hurtige i at bruge deres fingre og få koordineret, og den her oplevelse af, jamen, hvad er det, jeg ser, og hvad er det så, jeg skal reagere på med hænderne, den bliver man fantastisk god til. Men det er noget, hvor man må sige, jamen, altså, at er det en trænet ting, så vil vi formentlig kunne se, at nogle af de her gamere, de vil være hurtige til at reagere på uventede situationer i trafikken. Så der er absolut også positive sider ved det. Okay. Run! Hit him! Jesus! You did one spin too many. Wait. Oh, he sees it! He's running away! You can't escape! Nogle gange så har jeg ikke. Så glemmer jeg at spise, fordi jeg er så meget inde i spillet, ikke? Men altså lige nu, så dengang, der kunne der gå lang tid, før jeg kunne spise. Altså fordi jeg ikke tænkte på mad, jeg skulle bare spille. Men lige nu, altså lige nu, jeg spiller meget spil, som har med evner at gøre. Og når man ikke har spist noget, så er ens evne, det er jo meget, så daler det jo, så skal jeg huske, jeg skal huske at spille. Jeg skal huske at spise, så jeg kan spille bedre. det er ikke for at være sundt, at jeg spiser, det er for at spille bedre. Altså, jeg har 2 børn, så der er meget fysik der, så jeg er ikke særlig, bekymret over for min krop. Fordi... Hvad med dengang? Dengang? Altså, dengang, der havde den her tankegang, jeg er ung, så jeg kan godt udsætte min krop for alt det der. Altså, når jeg bliver gammel, så skal jeg nok tænke på det. Til den tid. Så er det nu, jeg tænker på det. Efter jeg er blevet gammel. Der kan godt komme lidt irritation. Nogle gange. Men det er ikke sådan det helt store. Men du kan godt mærke, det er der. Nogle gange, det er meget sjældent. Det er ligesom at have en øm skulder, hvis man har sovet dårligt, eller ligget dårligt om natten. Ja. Men jeg er meget, altså når jeg gamer, så er jeg også meget bevidst om, hvordan jeg sidder. Ja. Fordi nogle gange, så kan man godt, ser jeg om klokken 3 om natten, så kan man godt falde lidt ned. Så tænker jeg, op igen. Så kan man godt igen. det handler om postur. Jeg drikker kaffe om natten, når jeg gamer om natten, fordi så kan jeg ikke sove, når jeg så går og seng. Det er jo glæden af game, der holder mig vågen. Jeg tror, det handler om tilvænning. Altså, jeg har siddet og kigget på en skærm nærmest hele mit liv. Altså, over halvdelen af mit liv. Altså. Jeg er meget nørdet. Altså, jeg laver elektronisk musik, og det foregår jo på en computer, så det er jeg meget vant til. Jeg får hovedpine af at kigge på solen. Altså, når man har spillet så mange voldelige spil, så kender man forskellen mellem virkelighed og fiktion. Fordi dengang jeg var ung, jeg havde lige fået min første computer, og der var det der spil, der kom, og så tænkte jeg, det ser spændende ud, altså jeg har spillet demoen. Men så sagde jeg til min far, jeg har spillet denne demo, og den ser virkelig god ud, jeg vil gerne have det fulde spil, og så sagde min far, nej, den er alt for voldelig. Nej, jeg køber den ikke til dig. Der var jo meget debat dengang, altså det var dengang det var lige spil begyndte at komme, og så var der meget debat i medierne. Så var han måske bange for, om jeg skulle blive voldelig eller ej. Og det er du ikke blevet. Nej. Men han sagde nej.
som jeg har sagt tidligere, det handler om det sociale, at være sammen med venner. Men der er også fascination. Sådan, altså jeg er jo selv kunstner, og der er en masse spil derude, som er meget kunstneriske, visuelt flotte, men også universet i spillene, det kan være meget dybdegående. Så det er sådan en fascination, at der kan være mennesker, som har skabt et univers, så nogen kan gå ind i og lave ting. Sådan. Er du ikke bange for, at du mister grebet af virkeligheden? Nej, overhovedet ikke. Jeg er 100% bevidst om, hvad virkeligheden er, og hvad der er i et spil, altså fiktion. Altså, jeg kan skelne mellem de to ting. Så meget tydeligt. Måske bedre end alle andre. Jeg er en stolt gamer. Jeg er en stolt nørd.